Que ved om de også skæver sig sådan, når de tænder mikrofonen. Ja, det er jo det. Står vi og drikker i studiet? Jamen alle de 5 år, vi har drukket, der har vi også set. Ja. Og så er det omvendt. Det kan jeg se, at ølmaven er jo altså derefter, ikke? Det er ved at være... Vi har stået her 5 år, altså. Det er ved at være noget derhen til, hvor I ikke kan gå i radio uden at være halvberuset. Fordi nerver det der. Jamen det er simpelthen noget til. Altså med alle de 8 millioner liter, vi har, så er det lige for vildt. Altså, det er jo for vildt, altså, hvad man siger. Og vi måske det der, også selv lidt i højde. De der 8 millioner... De der 8 millioner lytter, er det jer to, der har dem? Eller? Ja. Er der New ja, FM? Det er det. Okay. Det kunne godt tænke mig, at I hørte at vinde den der med Janet Jackson. Mm. Men hvis jeg ringer ind om 5 minutter, hvad spørger jeg så om? Ja, okay. Jeg vil nok lige sige, at det her bånd, det ikke skal frem i offentligheden. Så opdager de, hvor korrupte vi er. Korruptionen selv. Hvad jeg vil sige? Fint, så er det ikke lige min smøger, hvad? Skal ikke snart snart? Ja, altså, hvad fanden tror du, det er, mand? Og en god historie bedre end sand historie. Yes! Er du klar? Ja, ja. Og vi skal nok lige have en enkelt til, inden vi går på overfind. Så, det er jeg. Skal vi lige prøve at se færdig og så? Ja, det er dejligt, Finn. Hvad er det dem? Ja, det, det har jeg lige fundet ud af, det er. Hvad er det, de hedder, dem her? De hedder Freefast Brown og var... Prefab Sprout. Ah, okay. Du er blevet min hjælpædagog eller sådan noget? Det kan man godt kalde det måske. Ja. Hvad foretog du dig i 1988, den 1. august? Det kan jeg godt fortælle dig, Finn, for det var jo sådan, at radiostationen havde jo startet faktisk. Vi er faktisk en time gammel og 9 minutter og 5 år. Og der var jeg på ferie i Tyskland, kan jeg huske. Jeg var ikke med den første uge, der har til Ja, det kan jeg huske. Jeg vil lige lære mig med her, at det var jeg der ikke faktisk. Ja, det var du. Det var noget med borgmesteren var her. Ja, jeg elsker at blære mig med sådan ting. Det er godt. Det, der skal foregå her den næste time, det er, at du skal starte at blære med, hvad der skete i 1988. Kan det? Ja. Jeg kan jo intet huske. Nej, heller ikke fra det år. Nej. Men jeg var jo blank at kende siden den dag. Der er jo sket mange ting. Man har været meget i byen og sådan noget, og på sin vis kan man jo så sige, at så forsvinder hukommelsen langsomt. Ja, men sikkert. Inden at personen ved siden af mig sådan forvilder sig for langt ud, så skulle jeg måske lige sige, at det er Mikkel Sjermark, og som skal prøve at holde lidt styr på Finn Meyer her den næste time, hvor vi skal... Der er konkurrence! Ja, det er der jo ingen tvivl om i dette fødselsdag, og jeg har også set, inden jeg gik på her i studiet, at vores musikchef og programchef Mikkel Vesterkamp, som jo ikke kom til lidt senere, men kunne altså snakke sig til en god post her på radioen. Han gik på toilettet, så derfor så har jeg tilladt mig at spille en plade, som rent faktisk ikke er udkommet i 1988. Men i 89, men jeg synes ligesom, den passer sådan lidt bedre til dagen end så mange andre plader. Her kommer Stevie Wonder med Happy Birthday! Du lytter til din favorit frekvens. Hvem barnets bedste?